Martin Ørnskov, 1-0 sejr over Randers i går. Hvad kommer du til at huske den her kamp for? Tre utroligt dejlige point. Det var ikke nogen køn kamp. Det var en hård fight og en dejlig sejr. Det er som om, at det hele taget en svær kamp for jer. Første halvleg måske lidt dårligere end anden. Hvad er det for nogle justeringer, I laver i pausen for at æde jer tilbage? Nå, men selvfølgelig giver det lidt kaos, at vi smider, eller mister to midterforsvarer. Sådan rimelig hurtigt i kampen. Det giver ikke en usikkerhedsmoment, men det gør lige, at vi skal sådan lige hurtigt finde vores fodfeste. I pausen får vi lige snakket om nogle små justeringer, og ligesom vi skal være endnu mere skarp og endnu mere kraftig i nærkampene, fordi Anders kom med fuld skrald, og det skulle vi modstå. Og vi vidste, at vi havde en fin joker i Simon, og vi kunne smide ind til sidst. Vi ville selvfølgelig gerne have haft, at vi styrede spillet lidt mere på bolden, men nu var det plan B, vi skulle gå efter i går, og det lykkedes gudskelov. Når man ser på at I kommer ud til anden halvleg, den måde, I stiller op på, det virker som om, du ligger en lille smule tættere på forsvarskæden. Hvilke tanker var der bag ved den justering? Det skulle jeg mene, at jeg skulle hjælpe midterforsvaret endnu mere. Randers spillede jo meget direkte, så jeg skulle ligesom tage det største tryk for midterforsvaret, sådan at de fik lidt mere hjælp, og det var tanken med det. Næste kamp bliver Nordsjælland her på hjemmebane på søndag. Hvad skal de forhåbentlig mange fans, som kommer for at støtte jer, forvente at se? Jamen, de skal forvente at se et hold lidt af det, som vi spiller mod OB, og selvfølgelig også det, vi gjorde mod Anders, men vi vil gerne være lidt mere kontrolleret på bolden, ligesom styre lidt, spille lidt bedre, end vi gjorde mod Anders. Men i bund og grund skal man se et Brøndby-hold, der kommer faren ud med en masse energi, som jeg synes, vi har leveret i begge kampene, og så håber på en underholdende kamp, for Nordsjælland kommer også og gerne vil spille god fodbold.